Og det er dig, ikke? Der er ikke lige nogen han. Ja. Perfekt. Eller... Nå. Nå, skal jeg være... Nå. Det er det. Tak. Det er fucking nederen. Yep, det er mig. Det lyder som en ordentlig... Tak for det. Ja. I stillhed og bare sådan glor, så føles det bare som om, det er sådan det der ingen... Det er der ikke. Ja, det er det, jeg vil sige. Ja, så jeg bliver meget skarpt. Det burde være, ja. Yes. Efter mine øjne, så er det perfekt. Ja, tak, Trit.